Hej alle sammen, og velkommen til den her rigtig fede video på vores nye kanal. 6 af den venner har jeg jo også, kan man se. Først så skal vi lige joine Christina Tam. Jeg kan se dig. Jeg er sammen med Jens Sule. Ej, oh my god, er det Alexander? Halløj guys, og velkommen til en ny video på vores Karen-kanal. Så nu skal vi lige tale om nogle rigtig unge mænd, jeg ved ikke, om de transkønnet eller ej, så de pisse crazy. Men nu skal vi lige finde ud af, hvad de hedder. Very sexy, men det er deres. Du er det på min bukser. Du er det på min bukser. Ja. Hvad sagde du, unge mand? Du er det på min bukser. Du er det på min bukser. Jeg selv. Jeg kan holde ind her. Alexander, din kæreste. Juleklunker. Ja, det er Jens Juleklunker. Det er rigtig traumatiserende navn for sådan en som dig. På Roblox i 2025. Crazy. Kom, Karen. Karen from your pants. Op ad en bygning, please. Hvor er jeres forældres kælder, eller hvad? Hallo, Karen. Skal du... Alexander. Og spil. Og jeg kan da se, at I har hacket til det her på grund af det. Nej. Nej. Min Liselotte baby døde lige. Nej, det er vist ikke så godt det her. Nu skal jeg overleve på my own. Nej. Skal vi se, om jeg kan få det at komme op til bænken? Det kunne jeg vist. Nu skal vi sidde her og vente på min ven Liselotte. Jeg kan vist se hende helt dernede, ikke? Så skal lige zoome lidt ind, ikke? Nu kommer min gang. Banana Man. Nå, der er vist en banana heroppe, der gerne vil tale med os. Nå, vi skal lige interviewe den her meget, ja lad os sige gule mand. Nå, vi skal lige først finde ud af, hvordan vi kommer op til denne mand. Ja, jeg giver faktisk op. Nu skal vi ned til Karen the Baddie. Nej, jeg faldt. Karen, hjælp! Jeg bliver overfaldet af unge mennesker. Jeg kommer. Jeg ringer til jeres manager, hvis I ikke... Du siger, du er scared of women. Hvad betyder det? Du er det på min bukser. Undskyld mig, Jeg har det på min bukser. skal tale til Liselotte. Altså det her, det er legit nøjeren, det her. Hvor er man skal være træt år, og man Jeg kan prøver at dig til venstrefløjen her. Kan du ikke lige sige stille, så lad hende snakke? Okay. 3, 2, 1. Vi ses alle sammen. Tak for at I så med denne video af Karen from your pants og Karen from Coffee Shop. I må have det rigtig dejligt i jeres børnehjem. Vi ses.